Bring the boxes. I dag skal vi snakke om Adidas. Vi skal snakke om noget med noget boost i. Yes. NMD. Og Ultra Boost. Yes. R1, V2 Boom. Og Ultra Boost 22. Og vi har dem ikke med i den her kasse. Men så kunne vi i hvert fald lige se, det var Adidas, vi skulle snakke om. Ja. Men der kommer nogle billeder, skutter meget gerne, yes, et eller andet sted. Grunden til, at vi skal snakke om de to modeller i dag, er fordi, at der lander en del colorways af dem i den her sæson, vi går ind i. I hvert fald, ja, i Ultra Boosten lander der jo en del forskellige farver, og NMD'en er relaunchet i OG colorway. Yes, ja, præcis. Så hvis vi skal starte med NMD'en, så eller vil du hellere starte med Ultra? Vi hellere starte med Ultra Boosten, fordi det er jo der sålen egentlig kommer fra. Jeg tænker, vi starter med Ultra Boosten, fordi det er der, hvor at sålen egentlig kommer fra. Yes. Så Ultra Boost 22 er jo sådan denne sæsons Ultra Boost fra Adidas. Ja. Og har fået nogle enkelt små opdateringer i forhold til, hvordan man måske har kendt den for tidligere. Ja. Den mindes meget om 21-modellen, hvor den har den her sådan lidt sål, der går lidt ud på bagsiden, men er jo egentlig oprindeligt en løbesko, som man også har set rigtig meget i sådan modebilledet. Ja. Ja, som alle mulige andre sneakers, så er det egentlig der, hvor det starter, over i noget løb, der så bliver trukket med ind i modebilledet. Ja, og jeg tror sådan en af de sådan mest modeagtige sekvenser med den sko, det var hvor at den model, jeg kan ikke huske, hvad årstal det var, men en triple white Ultra Boost, at Kanye havde den på. Yes. Til et eller andet, jeg tror det var til en koncert. Ja. Eller bare til at gå i normalt. Men det var nok der, hvor han sådan startede med at flirte med Adidas. Og da han blev set i den, der var jo ligesom om, at den her model blev sådan inkorporeret i modebranchen, og så blev det lige pludselig sådan en sko, som alle skulle have fat i. Ja. Og hvis man skal snakke lidt om Ultra Boost sålen, inden vi går videre til NMD'en. Og det skal vi. Så er det der, og det skal vi. At det der ligesom er unikt ved Ultra Boost sålen er, at sålen er egentlig oprindeligt udviklet til modellen løbeskoen Energy Boost, og videreudviklet så og puttet på Ultra Boosten. Og i bund og grund har Adidas forsket vildt meget i, hvordan man kan videreføre energien i sålen, så ikke energien går tabt, når man træder ned i jorden, men rent faktisk, at man får både en stød absorbering, men også en energifrigivelse fremadrettet. Og det finder man først ud af i den her Boost sål, ved at lave et samarbejde med et af verdens største kemivirksomheder, BASF. Jeg ved ikke, om man udtaler det BASF, eller om det bare er en forkortelse. Men man laver i hvert fald sådan et specielt materiale, der hedder polyurethan, som er et... Kan du lige sige det igen? Polyurethan, som er et materiale, der bliver varmet op, og så danner det de her små kapsler, som man også kan se, solen består af. Og ved en varmeproces, så samles alle de her kapsler så til det, man kan se udgør solen. Det, der er unikt ved det her materiale, er, at det ændrer ikke form eller karakter ved varmeudsving. Så det ved friktionen i løb eller ved temperaturudsving i naturen, vil det bibeholde sin naturlige evne til at give energi tilbage. Og det kan det, fordi det er de her små kapsler, der ligesom indeholder luft og en effekt til at stødabsorbere alle sammen i et fælles stykke. Ja. Det er det, Ultra Boosten kan. Ja, og hvis man tager den der Ultra Boost sål, ja, når man det eneste sted, den var tilgængelig til at starte med, fordi det var så en omfattende proces at producere, så var det på Ultra Boost modellen. Ja. Men hvor at de seneste år, så ligesom om, at det er blevet lidt mere tilgængeligt fra Adidas side, så man ser flere forskellige modeller nu, hvor de har prøvet at putte den her sål på. Både nye modeller, men også gamle modeller, som for eksempel Stan Smith, hvor de har prøvet at lave en ren Ultra Boost sål. Ja, og det er også derfor, man så de steder, hvor den blev brugt uden for løbeskolen til at starte med, bare meget high fashion. Y3 startede med at lave nogle sneakers, hvor de fik lov til at bruge Ultra Boost sålen på. Og det er jo også i hele Yeezy-programmet til at starte med, har også Boost sålen på. Det er jo en mand, der arbejdede for Adidas i 16 år, der på det tidspunkt, han udvikler Ultra Boosten, også etablerer det her samarbejde med Kanye. Så han må være deres lille guldfugl. Ja, en lille guldfugl. Man kan sige, i forhold til sådan rent løbe-wise, så var det sådan en meget banebrydende produkt, da det kom på, da det kom på markedet i sin tid. Men nu er der kommet mange flere nye teknologier, der måske gør, at den her Boost sål henvender sig mere til et lifestyle-segment end et løbesegment. Ja. Men bliver selvfølgelig stadigvæk købt af løbere, men hvor tidligere var det måske sådan mere en performance-sko, hvor at nu vil det måske mere ses som sådan en hverdags løbesko. Ja, komfortfodtøj. Præcis.
Udover Ultra Boost 22, det skal lige siges, den lander i 5 colorways. Mm-hmm. Sort, grå, navy, hvid, orange. Ja. 5 colorways. Så noget til colorways. Den meget klassiske afdæmpet garderobe, og så noget med noget skrald på. Noget med noget skrald på, ja. Udover Ultra Boost modellen, så lander der jo NMD, som vi heller ikke har valgt at tage med. Fordi vi har den ikke, men der kommer også nogle billeder op af den silhuet. Og det er fordi, at den der OG colorway, ja, at den får sådan, kommer ind igen nu. Den blev genoplevet. Genoplevet, ja. Igen. Og præsenteret på markedet. Så det er blandt andet den, der lander. Og sammen med, jeg mener, det er 2 andre colorways. Måske kun én. Ja. Der kommer billeder op, så kan I se, hvad der lander. Ja. Og NMD-modellen, det gælder egentlig også Ultra Boost. De er begge to også kendt for den her sådan prime knit overflade, ja. Der gør, at den får sådan lidt den her sok-agtige følelse at have på. Mm. Sådan at man egentlig ikke behøves at bruge snørbåndene, men de er gode nok, hvis man lige vil have den sådan strammet ekstra godt ind, men det er egentlig sådan bare til at tage på og tage igen. Ja, især hvis man vil løbe i dem. Ja, så er det nok meget godt. Ja. Og til forskel for Ultra Boosten, hvor det bare er den rene Ultra Boost sål, ligger der jo i NMD'en de her 2 blokke, som er skudt ind, som bliver kaldt Eva Blocks af Adidas, som er sådan, det er en anden type skum, som er stivere og hårdere, og som derfor stabiliserer sålen mere. Og det er så det, der er det karakteristiske ved lige NMD OG colorway'en, er jo, at den ene er blå, og den anden er rød i den her hvide Ultra Boost sål. Ja. Ja. Jeg tror også, vi har nævnt den her NMD-model tidligere, fordi vi har haft en video omkring NMD-modellen måske, det har vi, og hvor at nogle af de der første modeller, der kom på markedet, men det var jo igen også sådan en banebrydende ny teknologi, der blev brugt på en sko, og var også en af de sko, der måske var med til at starte noget af det her sådan resale-marked, som vi kender i dag, hvor at de i hvert fald gik for en rigtig høj værdi, ja. Nogle af de første modeller, der kom på markedet, og var også en af de sko, at der var rigtig mange brands, der lavede collabs med. Ja, og så har vi jo set netop på NMD'en, som du siger, der er collabs lige fra Neighborhood til Babe til den afstikker, det så tager med Pharrell og Human Made og Human Race og derudaf. Så den er i hvert fald blevet meget kommerciel og meget collabet. Ja, og den her sæson, ja, bliver den som sagt genoplevet lidt igen i en OJ. OG colorway. Som Adidas selvfølgelig også sat sig rigtig meget på. Og den er også sådan blevet indsnævret lidt mere i sådan en segmentering i forhold til, hvordan den bliver solgt. For at gøre det mere sådan eksklusivt igen og kunne købe et par Adidas NMD. Ja. Boom! Ja! Det tror jeg var ordene. In-store og online. Yes. Der er også tekst på vores lifestyle-sider. Yes. Eller på vores lifestyle-side og i magasinet. Og så er der selvfølgelig links herunder til at shoppe modellerne. Jeg har ikke mere. Del, like, subscribe. Vi ses snart igen.